Darko Jukic, en sejr mod Svendborg Rabbids i den første kamp i den her finaleserie. En sejr på 118-72. Ganske overlegen sejr. Kan du prøve at sætte ord på den her dominerende sejr? Ja, vi spillede en rigtig god første halvleg, synes jeg. Kom godt ud fra start. Ja, vi eksekverede vores gameplan, og ja, ikke så meget der. Det var en god sejr. Du siger selv, at I spillede for eksempel en rigtig god første halvleg, og generelt over hele kampen, så spiller dem på en måde ud af banen og har godt styr på dem. Hvad kommer sådan en sejr her til at betyde for resten af finaleserien? Det er jo selvfølgelig fedt at vinde kamp 1 sådan her, og mange af de ting, vi arbejder på, lykkedes i dag. Ikke? Og vi har jo strugglet med deres zone i nogle kampe, så det var fedt, at vi gik ud og viste, at det kunne vi godt finde ud af i dag. Men igen, så skal vi jo arbejde næste 2 dage på kamp 2 nede i Svendborg. Det bliver en helt anden kamp, så det skal vi bare gøre klar på nu. Og nu nævner du selv kamp 2, og du siger, at det bliver en anden kamp. Hvad for en kamp bliver det så? Jeg tror, det bliver en mere intens kamp. Jeg tror, de kommer ud med nogle nye ting. De har lige haft en hård serie mod Horsens, 4 dage siden. Så må ikke, at de har noget mere at komme med. Men det ved jeg, de har, så vi skal bare være klar. Sidste gang I mødte Svendborg Rabbids var i pokalfinalen, som I tabte. Var der noget med at den her pokalfinale, som I tabte, havde I den i baghovedet, og det her med, at I kunne få en revanche i dag? Klart, det giver noget ekstra blod på tanden i forhold til hele finalserien, ikke? Men de spillede jo en god kamp dernede og vandt fortjent, så vi ved, hvad de kan, og vi ved, når de kan ramme et højt topniveau, så vi skal gøre alt for at undgå det. Og, ja. Den her, det sidste spørgsmål her, den her finalesejr, det er den største finalesejr i basketligaens historie. Og det kan man sige, det er en statistik, der taler sit tydelige sprog. Giver det noget ekstra selvtillid i resten af den her finaleserie? Det er svært at sige. Altså, det er en fed følelse i dag. Selvfølgelig er det det, at man kan vinde sådan her, vinde på den måde, at alle kommer ind og ligesom gør deres ting, alle mand, ikke? Så det er klart, det giver en god tro på, at de ting, vi gør, det er det rigtige, men stadigvæk, der er stadig nogle ting, vi kan gøre bedre. Så vi skal selvfølgelig tage det her med os, men så skal vi også lige ned på jorden igen og gøre klar til torsdag.